faktisk. Fuck det. Velkommen til første afsnit med Hachi og Mo. Rapper du? Med Hachi og Mo. Med Hachi og Mo. Ja. Første afsnit af vores podcast. Yes, sir. Længe ventet. Yes, sir. Det bliver godt, det bliver fedt, det bliver bladet, ikke? Det bliver og godt, det bliver ja. Det her, den her podcast, den skal egentlig bare handle om, eller det her afsnit skal bare handle om, hvem er vi? Ja. Hvad er vi for nogen? Hvad skal det handle om? Og i dag, der kommer vi egentlig primært til at snakke om historier fra vores fortid, hvad vi har oplevet, og så lidt forskellige holdninger til forskellige emner. Ja. Det bliver fucking fedt. Følg med, se den gerne færdig, skriv nogle kommentarer i forhold til hvad I synes. Og endelig like og følg på Instagram og TikTok. Følg med YouTube. Subscribe YouTube. Subscribe på YouTube. Det vil betyde meget. Det vil betyde rigtig meget. Mere end hvad nu når du snakker om det her med den her start, og hvordan vi skulle starte podcasten, og om vi skulle starte podcast, og vi har jo gået længere og snakket om det. Skal vi gøre det? Skal vi ikke gøre det? Fordel, ulemper. Og vi har faktisk sagt, fuck alt det negative, lad os fokusere på det positive, lad os hoppe ud i det. Hvilket har gjort, at vi sidder her i dag. For der er sgu ikke noget at miste. Det er bare rent sjov space og god humor og godt humør. Vi får gæster på besøg. Allerede nu ved vi, at vi har fået godkendt 2 gæster, som har sagt, det lyder som en plan. Ja, nogle fede gæster. Rigtig fede gæster. Rigtig fede gæster. Ja, og det er jo... Det fik mig jo til at tænke på forleden dag, mens jeg var på arbejde. Så sad jeg på arbejde, og så tænkte jeg, hvad fanden kan egentlig gå galt på den fucking podcast med Hachi? Alt. Alt, virkelig alt. Og så tænkte jeg, så sad jeg og tænkte sådan, en filmscene fra War Dogs, har du set den? Ja. Med, hvad hedder han? Ephraim Devaroli. Har du set den? Hvor de bliver anholdt i de der 2 penthouse-lejligheder, de har lige ved siden af hinanden. Ja. FBI kommer ind, og de bliver anholdt, og de bliver født ud af håndjern der. Den scene der, det er det første, jeg tænkte, da jeg tænkte, hvad kan gå galt med Hachi på en fucking podcast? Og så tænkte jeg på, en sang. Altså, du ved. Jeg tænkte på en sang til den scene med mig og Hachi, der kom ud i håndjern. Og så kom jeg i tanke om den her sang. Kender du det? Det her er bare en fuck-up-sang, det her. Ja. Og det var den første, jeg tænkte på. Bare lidt sjovt input. Ja. Men ja. Det er jo ende, ikke? Fordi vi har nogle top skøre historier. Er du sindssygt, vi har. Det er et langt katalog. Ja. Der er rigtig mange historier i bagagen. Og som vi gerne vil dele, og senere hen også gerne vil have, at folk deler deres fucking skøre historier, som vi kan formulere, eller sætte nogle ord på og fortælle folk. I får en del af dem i dag, og så kommer de ellers løbende, ikke? Det første, vi snakkede om, det var jo min fodboldkarriere. Læg den skal folk høre. Ja. Det er Danmarks historiens korteste fodboldkarriere. Ja, korteste, altså bladet karriere. Rigtig bladet. Vi er jo en gruppe drenge, der hvor vi kommer fra, og gennemsnitsvægten blandt os, den er høj. Som I kan se, så er jeg jo ikke en fit guy. Høj gennemsnitsvægt, vi tænker, ved du hvad, vi bliver nødt til at gøre noget ved det her, og lad os gøre det samtidig med noget hygge. Nu stifter vi et fucking fodboldhold, og så starter vi. Så er vi klar til sommer om 6 år. Men vi tænker, nu gør vi det. Så starter vi sådan 8-mandshold, et eller andet pensionistrækken, eller hvad fanden det hedder. Og så har vi vores anden kamp. Fordi jeg kunne ikke komme med til første kamp, fordi jeg ikke kunne finde et par fodboldsko, jeg kunne passe. Hvad er det, du bruger størrelse et eller andet? Jeg kan godt huske det der. Ja. Mærket, det var også et eller andet helt random mærke. Det var sådan noget, det var næsten special made. Jeg kunne ikke finde et par fodboldsko, og så skaffede jeg et inden vores anden kamp. Så dukker vi op der, opvarmning. Vi laver opvarmning 10 minutter, og allerede der er over halvdelen af os døde. Ikke? Vi har ikke mere tilbage. Så starter kampen. Jeg er jo angriber, selvfølgelig. Det har jo bestemt, jeg skal være. Ja. Jeg tror jo, jeg har ham. Ja. Så det eneste, jeg laver, og på de her 8-mandshold, der spiller man jo uden offside og sådan noget. Så det eneste, jeg laver, jeg fedter bare rundt op ved modstanders målmand i håb om at få bolden, og så kan jeg lige lave nogle mål derom. Jeg er lige blevet skiftet ind. Der er gået 7 minutter, tror jeg.
alt foregår nede ved vores mål. Alle er dernede. Og jeg løber på banen, og så er der et eller andet fucking hul på banen. Jeg træder ned i Sygt det nok hul. at give hullet skylden. Hvor kommer hullet ind i billedet fra? Jeg har aldrig set det hul. Nej, den er god nok. Okay. Det er sådan en lortebane jo. Mm. Der er et hul, jeg kommer til at træde i det her fucking hul, og så brækker jeg om i knæet. Der kommer et kæmpe knæk. Altså, jeg kan høre knækket i det, jeg løber. Og det er vigtigt at nævne, at de her kampe, der kommer jo 5-6 tilskuere hver gang. Jeg kan huske. Du var jo med. Det var et debutkamp jo. Ja. Der er mange, der har hørt Hachi have første kamp i dag. Der var mange ude at se med. Jeg var der. Jeg var helt hyped omkring, du skulle spille. Jeg har aldrig set dig spille fodbold. Så der er jo sådan noget 20 mennesker lige pludselig. Ja. 30 mennesker. Ej, ikke, vi skal ikke overdrive, men deromkring, der er mange. Og jeg kan høre mit ben knække, og så, du ved, det er sådan en halv slow motion. Jeg ligger mig ned, og jeg tænker, der er rigtig mange, der kigger. Jeg bliver nødt til at være mand omkring det her. Så jeg ligger der, det gør fucking ondt. Jeg ligger med ansigtet væk fra folk, så jeg ligger bare der. Og jeg vil ikke råbe, fordi at, du ved, jeg skal lige bevare manddommen. Så kommer ham der målmanden, modstanders målmand, han kommer løbende over til mig. De stopper kampen og sådan noget. Han er den første, der kommer over til mig. Siger han, hvad sker der? Er det okay? Så ligger jeg der. Det er knæet. Helt svag. 2 meter høj, kæmpe giant man. Ja, det gjorde rigtig ondt. Og så bar de mig så, eller de hjalp mig sådan der ud af banen, ikke? Jeg hænkede, var jeg ved at kalde det, på et ben ud af banen, og så var min menisk smadret, og mit korsbånd var smadret, og jeg blev opereret, og alt muligt lort. Så jeg havde en fodboldkarriere på 7 minutter, i håb om at skulle være en ny mand. Ny mand. Det lykkedes ikke, men så fik vi det prøvet. Det kostede dyrt på kroppen. Kostede lige menisken. Ja, og korsbåndet. Og korsbåndet. Ja. For 7 minutter. Ja, for 7 minutter, ikke? Hvad fanden havde jeg også forestillet mig? Danmarks historien. Så hvis der er nogen, der sidder derude, der har haft en kortere fodboldkarriere, please skriv det. Ja, det please. Tror jeg ikke. Det er min rekord, jeg må tage. Det er jo det. Jeg tror virkelig, der er nogen, der skal kontakte mig og sige til mig, hey, du har tillykke. Du har en rekord på et eller andet. Ja, det burde jeg fandme at få. Ja. Og mange flere af sådan nogle her historier, vi har oplevet alt muligt. Jeg er jo 100% overbevist om, at hvis ikke det er os to, der er i toppen, så er vi i hvert fald nogle af dem, der er de uheldigste mennesker, jeg kender. Ja, er du sindssygt? Der er vi sgu nok to af de mest uheldige. Vi er meget uheldige. Vi har haft nogle... Det er sådan et klovn-afsnit, bare i udlænding. Jeg vil ønske, ikke ærligt, jeg vil ønske nogle gange, at der bare var sådan en kamerahold på mig hver dag. Ja. Fuck, der kunne komme nogle bladeafsnit. Er du sindssygt? I hvert fald fra årnummer... Fra år 2016 frem til 2021. Ja. Shit, en film, mand. Netflix, hvor er I henne, mand? Jeg signer nu. Ja, vi har fandme været uheldige. Jeg troede jo på et tidspunkt, at jeg skulle være skuespiller, ikke? Jeg skulle være... Ja. Ja. I forhold til at være uheldig. Jeg havde jo en periode i mit liv, hvor jeg tænkte, nu skal jeg fandme være Hollywood-stjerne. Jeg vil gerne være skuespiller. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan gå den vej. Så jeg søgte en masse statistroller. Okay. Jeg er jo med i et par serier. Et par danske serier som statist, ikke? Så kan man lige se mig i baggrunden eller et eller andet. Hvorfor har jeg aldrig vidst det? Fordi at jeg blev skammet på helvede. Det er den her historie handler om. Jeg har søgt, der er en serie, der hedder Sommerdal. Jeg ved ikke, om du har set. Ja, det har jeg. Der er et afsnit, hvor at de er på casino. Og inde på den her side, hvor man søger, der kan man søge en statistrolle, og der står, at den scene, man skal være med i, den foregår i et casino. Og så er der 2 slags statister. Der er en lidt vigtigere end den anden, ikke? Og den vigtige, de skal sidde med på det her blackjack-bord, der er, sammen med hovedrollerne. Og det er den, jeg søger, og de skriver så til mig, at de gerne vil have mig med. Okay. Så tænker jeg, yes. Jeg har ham. Vi ses i fucking Hollywood. Så skriver de til mig, at det foregår på casino, til jeg gerne et casino-outfit med. Og så tænker jeg, det er ikke så svært. Jeg har været på et casino før. Du ved, det er bare... Så længe man ikke kommer i et fucking tracksuit, så er man home safe. Ja. Så kommer jeg ind der til det der statistrum. De har sådan en omklædningsrum, og så er alle bare dressed fucking up. Som om det er gala. Fuld jakkesæt, suit, tuxedo, galakjoler og sådan noget. Og jeg kommer der helt munk i et par helt almindelige bukser, og så sådan en sommerskjort.
Og jeg kigger på folk, og tænker, jeg bliver smidt ud lige om lidt. Og så slog det mig først efter. Det er jo fucking klart. Casino i film. Ja, det er altid sådan noget overhypet gala-outfit. Luksusbiler ude foran. Og... Jamen, jeg er helt væk. Det kostede mig min karriere. Nå, så kommer ham der instruktøren ind, placerer alle, hvor de skal stå, og så videre. Og jeg sidder der. Hvis det her er hovedrollen, så sidder jeg lige her. Altså, jeg er med i det fucking klip hele tiden. Så kommer de ind, og de 2 instruktører, så kommer den ene. Så kan jeg se, at de står og visker til hinanden derovre. Altså, og peger på dig? Og peger på mig, og jeg sidder der helt panik. Så siger ham den ene, vi skifter lige dig ud. Så sidder der helt panik. Så siger ham den anden, nej, han er god nok. Så siger jeg, nej, vi skifter dig ud. Så fjernede de mig, og så satte de en anden på. Og så smed de mig om i baggrunden et eller andet sted, hvor jeg skulle stå med en drink. Og man kan ikke se mig på videoen. Du blev skammet. Så at jeg ikke var forberedt, det kostede mig min fucking karriere. Ikke? Var jeg uheldig, eller var jeg uforberedt? Jeg vil gerne... Jeg vil sige uheldig. Ja, jeg vil også give... Den får du uheldig. Det var fandme uheldigt. Men det vidste jeg slet ikke, at du har været med. Jeg har jo også jo. Har du det? Vidste du ikke det? Som statist? Det har jeg. Man kan se mig. Okay, hvad? Men det er ikke, altså det er ikke fordi, jeg er en kæmpe hovedrolle, men man kan se mig. Okay. Bedrag på DR. Ja. Har du ikke set den her? Jo. Der var jeg jo med jo. Nå, okay. Og i slutningen af serien, der er det sådan et afsnit, hvor at hovedrollerne i serien, de skal i retten. Okay. Det kan jeg godt huske. Ja. Og der er jeg jo med jo. Okay. Og jeg var sammen med en anden person, som faktisk var ude for lidt af det samme som dig. Okay. Jeg bliver placeret som værende tilskuer i den her retssal. Så jeg står sådan helt bagved. Men man kan godt se mig, jeg står som en af de sidste. Men jeg har en ven med, som også er statist på den her serie. Og han bliver placeret, altså de kommer direkte hen til ham. Vi vil gerne have, at du kommer ind og sidder her ved bordet, som om han er tiltalt. Sammen med hovedpersonerne. Okay. Og jeg kigger på ham og siger, hvordan fuck kan du være så heldig? Jeg vil fandme gerne have siddet der. Og han bliver helt glad. Han siger, de gav mig den. Det er ligesom en hovedrolle. Han var meget stolt. Han var det der. Så kommer han derind. Han sidder der, og kameraet kører lige for hovedet, for ansigtet. Jeg ham sådan her frem og tilbage, lige ved siden af den anden, som har en af de her hovedroller. Han er helt hype omkring det. Hele dagen, han siger, og så vi snakker i telefon med folk på vej hjem. Jeg sidder lige ved siden af den og den skuespiller, og så videre, og så videre. Så går der, jeg tror det er 1 måned, 2 måneder, før det afsnit kommer ud. Du kan slet ikke se ham. Altså overhovedet ikke. Yes. Men man kan se mig, hvis man lige zoomer ind. Og jeg tror faktisk, jeg har et billede af det her. Og det er bare for at fortælle, at du ved, du er sgu nok ikke den eneste, der har fået sådan nogle... Nej, jeg blev skamet, ikke? Og så tænkte jeg, må det være, nu prøver jeg sgu lige igen. Ja. En serie. Og der er jeg med rigtig kort, og man kan se mig herfra og ned. Nå, har du været med til en ny? Ja. Hvad er det for en? Det var, hvad fanden hed den? Huset. Det er fængsel, et eller andet, ja. Så er vi til fredagsbøn, og jeg står helt bærest. Og scenen foregår lige ved siden af mig. Du har haft en skjult karriere? Jamen, jeg vidste ikke det. Jeg var aldrig blevet til en fucking skid. Jeg står helt i enden af den række. Jeg skal nok lige prøve at finde et billede af det også. Jeg står i enden, og ham der, det drejer sig om, han går ved siden af mig, og kameraholdet følger efter ham. Så de går mod mig i ordentlig lang tid. Står der og spiller helt pro. Mens jeg bærer, jeg tænker, at det nu, de signer mig. Jeg kom hjem, det blev udgivet. Sådan, jeg kigger, man kan lige se mig herfra og ned. Man kan slet ikke se det ansigt. Jeg blev skamet 2 gange. Jeg tænkte, fuck, hvad fik du? Man får sådan en lille honorar for at være med. Er det ikke sådan et gavekort på 500 eller 300 eller sådan noget? Sådan noget, det er totalt ligegyldigt. Men jeg synes faktisk bare, det er fedt. Bare at se, hvordan de laver film. Ja, det er faktisk rigtig fedt. Det er slet ikke, som man forventer det. Nej. Det er meget anderledes, end hvad man tror. Vi kører lige second take igen. Ja. Action! Så kommer folk gående der. Så skal jeg bare starte for ny af? Ja, det er... Men ja. Lille skuespiller derovre. Ja. Men jeg tror også, udover at vi er uheldige, ikke, så er vi også rigtig gode til at stille os i uheldige situationer. Det er jo ekspert i. Jeg havde på et tidspunkt et arbejde som tjener. Og der var en rigtig, rigtig akavet situation, og jeg satte mig jo selv i den, ikke? Jeg gik jo meget op i at yde en professionel service, og jeg
endnu mere end det gik op i at være meget, du ved, integreret. Det vil jeg rigtig gerne være. Og her på det her arbejde, så er der nogen, der har booket bord, bestilt bord, de kommer 20-25 mand, og det er kun pensionister. De kommer, de skal have kaffe og kage. Vi har så dækket op og alt det her. Så kommer de ind, vi placerer dem og så videre, så kommer der en ind til sidst. Og jeg har jo, nu er det jo pensionister, jeg skal lige lægge en joke på ham, du ved, i hans niveau. Og jeg har hørt udtrykket jernhest før. Det kalder man en cykel. Det er et sjovt udtryk, tænker jeg. Den skal jeg lige lægge på ham. Fordi han kom efter, og han kom gående med en cykelhjelm. Så han er lige parkeret, og han skulle lige låse sin cykel, og så kom han efter de andre. Så kommer han ind, så siger jeg til ham, du skulle lige parkere jerncyklen. Rigtig akavet. Det er ikke til. Jeg vil bare ønske, at jeg kunne gøre sådan der og forsvinde fra verden. Jeg har virkelig ikke lyst til at være der. Og han kiggede også bare på mig sådan her. Jeg har bare tænkt, din dumme perker, mand. Gik videre. Det var ikke engang tæt på at være sjov. Jeg har bare tænkt, din dumme perker. Rigtig usel situation at stå i. Og den har jo 100% selv sørget for, at jeg stod i. Helt enig. Rigtig, rigtig akavet situation. Men den har man også prøvet mange gange. Det der, hvor man lige prøver at lyde pro. Når du ved ikke engang, hvad ordet betyder. Bare for at fyre et eller andet ord, bare for at lyde professionelt. Ja. God til at sætte sig selv i akavede situationer. Akavede situationer har været 1 milliard. Og så, ved du, hvad for en akavet situation, jeg hader? Hvad er det for en? Wallah, den er rigtig lort. Det er den der, hvor du tror, der er en, der vinker til dig. Den der, ikke? Udslet mig fra jorden. Ja. Jeg vil ikke være her mere. Det er den aller værste. Det minder mig om sommeren 2020-2021, tror jeg det er. Jeg sidder på sådan en udendørs café, bar et eller andet. Ja. Og på det tidspunkt, der var rigtig mange mennesker. Det var sommer, det var rigtig godt vejr. Der er mange mennesker. Det er et sted, der er kendt for, at der er altid mange mennesker. Jeg sidder sammen med nogle venner, og sådan 15-20 meter fra mig sidder der et bord med nogle piger, og jeg tror ikke. Jeg har gået i klasse med den her pige, som sidder på det bord. Men det har ikke været en pige, jeg sådan har snakket med i skolen eller noget. Eller jeg har gået i klasse med hende. That's it. Men jeg har snakket med hende. Hils på hende, du ved. Vi ved, at vi begge to har gået i klasse sammen. Ja. Og som jeg lige sagde, der er fyldt derinde, bror. Ja. Altså, der er pakket med mennesker. Så sidder jeg der, vi hygger, så kigger jeg over mod hende, så vinker hun. Og vi snakker, altså, jeg føler, hun stiger direkte på mig. Så vinker hun. Så mig prøver at spille pro, du ved. Så gør jeg bare sådan det til hende. Det der fæsende vink, sådan der til hende. Og så kan jeg se, hun kigger på mig og tænker, what the fuck? Så kigger hun sådan mærkeligt og siger, please, ikke lad mig vende mig om, og der sidder en eller anden, hun vinker til. Så vender jeg mig om, så får jeg øjenkontakt med en, og han er flad af grin. Tag mig, pak mig ind i en luftballon og lad den flyve, mand. Jeg vil aldrig være her igen. Det er den aller værste, det der. Jeg kan slet ikke være i de der situationer. Rigtig ulækkert, ikke? Helt vildt. Man vil bare ønske, at man lige kunne... Og så forsvinde. Rigtig ubehagelig situation. Ja. Personlighedstyper. Ja. Skæve personlighedstyper. Eller bare personlighedstyper. Jeg var nede til sol forleden dag, og der tænker jeg på personlighed. Vi var nede til sol forleden dag. Ja. Og tak for at afsløre os. Ja, hvad mener du? Vi tager sol. Og der er mange, der ikke gør det. Har du kørt den der tit? Hvorfor tager du sol? Du er jo mørk i forvejen. Nej, det giver den der ekstra glød. Du får lige den der ekstra... Men jeg tænker på 2 ting fra den dag. Eller den aften der, hvor vi nåede til sol, der tænker jeg på 2 ting. 1. Den person, som går ind og tager sol, uden at gøre rent efter sig. Ja, det er rigtig fucked up. Den lille hund. Ja. Den type, ikke så klamt. Det er rigtig fucked up. Så hvis du sidder derude, tag dig lige sammen. Revurder lige dit liv. Ja, burde du være her? Du skal genoverveje nogle ting. Bare lige hurtigt tilføjelse, ikke? Jeg arbejder i et center, og vi bruger tit offentlige toiletter. Og det er ikke fordi, at jeg vil sætte nogen i bås eller noget. Men ældre mænd, plus 50, og jeg sværger, 9 ud af 10 mænd, de går på toilettet. Jeg ser dem gå ud af båsen, så går de over til spejlet. Uden at vaske deres hænder. Ja, de laver altid den der. Og så går de, uden skam. Hallo, vask dine hænder. Ja, du har lige været på toilettet. Føj. Ja, der findes mange dusty typer. Rigtig ulækre typer, ja. Ja, det var den ene. Hvad så den anden? Det er dig. Hvad er det mig? Og det er sjovt, du siger det, fordi jeg optog det.
Ja. Du ligger og tager sol ind ved siden af. Og normalt så kan man jo indstille den til at sætte Bluetooth-musik på din egen telefon. Ja, det skal man. Ja, det er helt enig. Og jeg sætter også normalt musik på. Men lidt mere chill musik. Du sætter musik på, som om du skal i krig. Jeg har optaget det, så prøv lige at høre her. Many men. Du ligger og tager sol. Jeg var flad af grin. Jeg kan bare høre det der. Many men. Many men. Mens du ligger, og jeg forestiller mig, at du ligger med de der sorte briller, man kan få ind i solcenteret. Du ligger der. Nej, jeg har ikke briller på dem. Det er fordi, når jeg ligger der, jeg ligger jo i min egen verden, og jeg ligger, hvis man kunne filme indenfra, så kunne du se mig ligge sådan der. Jeg ligger jo der, som om jeg er med i en musikvideo. Ligger du og synger med? Wish that for me, Lord, I don't cry no more. Ja. Der er jeg i min zone. Hvad har du ellers af typer? Der findes så mange underlige typer, ikke? Der findes jo en type, jeg hader. Mm. Det er ham, der tror, han kender alle, eller kender en, der kan fikse alt. Mm. Han kan fikse alt. Der er ikke noget. Jeg havde på et tidspunkt, lad os kalde det en bekendt, der skulle have synet sin bil. Mm. Og ikke fordi der var noget alvorligt galt med bilen, men den kunne ikke komme igennem syn. Mm. Den havde en flænge i forruden. Okay. Og planen var, at det skulle laves, men der var grænsen var nået, var jeg ved at kalde det. Deadline var kommet, at han skulle have den synet, så vi tænkte, okay, sortsyn. Der må være et eller andet, der lige kan lukke øjnene for en flænge i forruden. Hvilket vi ikke står inden for, selvfølgelig. 100% ikke, men jeg spørger rundt. Hey, hvad så, bror? Kender du en, der kan lave sortsyn? Hvad så, bror? Kender du en, der kan lave sortsyn? Ja. Alle sammen siger ja. Men bror, du skal være klar på, at det koster lidt. Fint nok. Jeg vil gerne sætte mig op med ham. Tager ham, jeg skriver lige til ham. Går der en dag eller sådan noget. Hvad så, bror? Hvad har du hørt? Hvad hører det? Det er fordi, der er kommet lidt mere kontrol på det, så han laver det ikke mere. Okay, spørger ham den anden. Hvad så, bror? Fik du snakket med ham der? Hvad hører det? Det er fordi, han er faktisk lige gået for sin kone og sådan noget, så han er stoppet med at lave sortsyn. Der er kun undskyldninger. Han er der ikke. Han findes ikke, bror. Han findes ikke. Så det er bare for at sige, ham der typen, der altid kan fikse alt, og når det så kommer et stykke, kan han ikke fikse en skid. Men der går ham... Nu sidder jeg lige og tænker på ham... Kender du ham der? Han spørger, om du skal med i byen. Hvor skal vi tjene, bror? Jamen, jeg har styr på det. Bror, derovre. Jeg kender vagterne derovre. Jeg har været i militær med ham. Og så spørger du om derovre. Bror, jeg har gået på gymnasiet med pikkeren over derovre. Og ham der har jeg mødt, jeg ved ikke hvor mange gange, og så kommer du derhen, og så står de bare og kigger på ham, som om han bare er en eller anden dusty Adam. Ja. Og så står du der, og så er du en dusty Adam. Ja. Automatisk bliver du en dusty Adam sammen med ham. På grund af ham. Så nu er der flere dusty Adams, på grund af den dusty Adam. Og det får mig også til at tænke på den der type. Jeg ved ikke, om du har hørt om den før. Du ved, nogle steder, København for eksempel, boligmarkedet, det er ligesom aktierne. Ja. Det er svært at finde det er svært at få lejlighed i København. Det er en krigszone. Det er en krigszone. Ja. Alle vil have, så den når lige at være oppe et par dage, så er den væk. Ja, men så kender man jo en, der kender en, der hvis du betaler chilapper, ham der kan altså godt lave cheddar, så du kommer foran i køen. Og du har lige været inde og kigge, der står 8 års venteliste på den her lejlighed, du har kigget på. Men ham der, han kan godt, hvis du giver ham 10 under bordet, så kan han sagtens lige få dig ind, ikke? Det vil jeg meget gerne. Jamen, hvor skal jeg betale? Er der et link, eller er det, skal jeg hæve og give? Hvad gør vi her? Jeg vender lige tilbage til dig, bror. Jeg skal lige snakke med ham. Så går det en 14 dage. Ja, Wallah, han har sagt op, bror. Han er der slet ikke mere, fandt jeg ud af, mand. Det er også lang tid siden nu. Det er den der type, der tror, han kan alt. Han kan det. Og det er typisk, så sidder man i et selskab, 5-6 gutter, eller hvad det skulle være, ikke? Så skal han lige ligge den der, ja, bror, vi fikser det. Bare lige ring til mig i morgen. Ja. Han vil gerne være ham. Ja, han vil gerne være ham, der... Han kan det der. Styr på det hele. Ja. Han kan fikse det hele. Du kan ikke fikse et skid. Han kan ikke styr på noget som helst. Han kan ikke styr på noget som helst. Rigtig fjols, mand. Fjols? Ja, men det er sådan... Men det er der mange... Jeg har altid haft holdningen. Hvis ikke du er tilfreds med, hvem du er, så lav om på dig selv. Lad være med at spille noget, du ikke faktisk er. Rigtig godt sagt. Lad være med at spille noget, du ikke er. Men hvorfor spiller du poet? Men faktisk sindssygt sagt. Men det var faktisk for at gå videre til den næste type. Der sidder nogle typer, ikke? Der er altid en type, som er på størrelse med mig. Han har ikke været i træningscenter i en uge i sit liv. Mm. Og så kommer han der, han så snakker med en, der er begyndt at træne og sådan noget, og han har alle de bedste råd i verden. Bror, bare lige så du ved det, ikke?
hvis du gerne vil bygge muskelmasse, så bliver du nødt til at spise så meget protein, og du skal faktisk ligge i kalorieunderskud. Han ved alt. Han sidder der ordentligt dum. Han har altid været fed hele sit liv. Hvor kommer det fra? Hvorfor skal du spille? Okay, det kan godt være, at du lige har læst 2-3 linjer. Du ved ikke, om det virker. Du ved ikke, om det fungerer. Dusty type. Han ved alt. I kan snakke om alt. Han ved alt. Han har svaret til alt. Hvorfor gør du det så ikke, bror? Nej, mig det. Prøv mig det. Bror, tid. Jeg har ikke tid af familie, børn. Han rapper bare, du ved. Lort. Det er jo en Adam. Kender du ikke det der? Der findes 2 typer, faktisk. Der er nogen, når de er helt nye i noget, så er de med brystet fremme. De løber alt, hvad de kan mod udfordringen, selvom de ikke kan finde ud af det. Og jeg har rigtig meget respekt for de der folk. De gør det bare. Der er ikke så meget pis, så finder de ud af det på vejen. Og så er der nogen, der gerne lige vil have styr på noget af det, inden de råder sig ud i noget. Eller de er påpasselige, når de starter noget nyt. Og jeg er lidt nummer 2 her. Mm. På et tidspunkt, der havde jeg, lad os kalde det en forretning sammen med en kammerat. Jeg havde en Instagram-side med mange følgere, og vi skulle have en reklameaftale med nogen. De inviterede os ned på deres kontor, og vi havde et møde med dem. Og hele vejen derind, så sidder vi og snakker. Vi har jo ikke været til sådan et møde før. Du ved, vi har ikke prøvet sådan noget før. Vi sidder og snakker om det. Så siger vi, og det eneste, vi snakker om, det er, prøv at høre, uanset hvad, så skal vi ikke gå under det her beløb. Og lige meget hvad de siger, så bliver vi nødt til at forhandle igen. Vi bliver nødt til at fucking stå ved det. Professionelt, der. Ja. Så kommer vi derind. Hey, hvad så? For en kop kaffe, sidder og snakker og sådan noget. Og lad os bare bruge nogle fiktive beløber. Lad os sige, vi havde sat os, vi skulle have 15.000. Vi vil ikke gå under det. Så kommer vi derind, og ham der, han er pro. Det er ikke hans første møde, ham vi sad med. Så kommer vi derind, så siger han, det lyder fint det hele, vi fremlægger, hvad vi vil, og de vil, og bla bla bla. Så siger han, det lyder fint det hele. Lad os sige 10.000, og så kalder vi det en aftale. Så giver han min makker hånden. Så siger min makker, det er en aftale. Nej! Så giver han hånden, det er en aftale. Kører vi hjem derfra. Men 10.000, det er faktisk også fint nok. Ærlig. Det er bare for at sige, du ved, det tog os en time at komme derind, og en time har vi kun snakket om, vi lukker ikke under det her. Ja. Det første, vi får, det er en aftale. Det er en aftale. Helt svage. Ja, det er rigtig dårligt. Ja. Det er rigtig, rigtig dårligt. Det er meget dårligt. Men det lærte man jo så ikke. Ja, det er det absolut. fede ved livet, man lærer af sin fejl. Det gør man. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og tænker på en fælles ven, fælles bekendt, en af mine gode venner, Kevin. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og tænker på ham. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har fortalt dig historien, da han boede i USA. Han flyttede til USA og boede der længe. Det kan jeg godt huske. Ja. Han har rejst derned og har boet der fucking længe, og det går godt, og han får en masse... Han arbejder dernede, og det går godt. Eller han arbejder i USA, og det går godt. Han inviterer så 2 af vores andre venner fra Danmark, og siger, kom til USA og besøg mig. Drengene siger, ja, men vi gør det, og de tager afsted, og de møder ham i USA, og de bor hos ham, og fedeste oplevelse, og billeder og videoer hver dag. På et tidspunkt, der hører jeg ikke fra ham. Der er stille på linjen. Ja. Så pludselig hører jeg, Kevin er blevet anholdt. Han sidder i fængsel i USA. Jeg tænker, hvad? Og så får jeg så tilsendt den her. Og det skal lige siges, at den her lydfil, det er en telefonsvar, som er lagt på hans på et familiemedlem til ham. Ja. På vedkommendes telefon. Hi, my name is Henry. I'm a bail bondsman. You can call me at area code 1-310-488-1211. That's my cell number. It's about Kevin. He's in jail. 488-1211. It's about Kevin. He's in jail. Og skud til Kevin. Vi er færdige. Gå ind og støt ham. Følg ham på Instagram og TikTok. Og vis ham noget kærlighed. Fucking griner også. Top griner fyr. Rigtig, rigtig sjov fyr. Jeg har faktisk en anden historie, Mo. Og jeg synes, vi skal prøve noget rigtig sjovt i dag. Jeg har en kammerat. Jeg gider ikke nævne navn. Fuck det, det er heller ikke så vigtigt. Han får et opkald på 3 dage siden. Skjult nummer. Og han fortæller mig så, at han plejer ikke at tage den på skjult nummer, men så tænker han, lad mig lige tage den. Så tager han den.
Og så er det en på den anden side, du ved, der siger til ham, hey Hakan, Beep. du kender ikke mig. Jeg ringer egentlig til dig, fordi at jeg har stor interesse i at lære dig at kende. Mm. Så er han sådan, okay, lyder lidt mærkeligt. Det tror jeg ikke, jeg er interesseret i. Det lyder meget mærkeligt, ja. Så siger han, prøv lige at tænke over det. Så siger han, der er ikke så meget at tænke over. Det er noget i den stil. Det er cirka alt det her, ikke? Så, der er ikke så meget at tænke over. Så siger han, prøv at høre, jeg ved godt, det kan være svært. Jeg er selv mellemøstlig baggrund. Jeg tilbyder diskretion. Man snakker, som om det er en service. Er han prostitueret, eller hvad? Det er en mand, som er til mænd, der ringer til min ven, for at tilbyde ham et forhold. What the fuck? Fucking random. Så siger min kammerat til ham, jeg har en kæreste, og det har jeg haft i 8 år. Jeg skulle lige til at sige, men din ven, han er... han er til mænd, okay. Og der er ikke nogen tegn på, at han skulle være til mænd, altså overhovedet, og det er helt åbenlyst, han har en kæreste. Okay. Jeg har en kæreste, det har jeg haft i 8 år. Okay. Så siger ham der et eller andet, du ved, et eller andet i retning med, at hvis du fortryder, så vil jeg det super gerne. Okay. Er det ikke et fucking sygt opgave? Altså, have et forhold til ham? Han vil gerne være sammen med ham. Og han er selv af mellemøstlig baggrund, så de kan godt gøre det sammen skjult. What the fuck? Fucking vildt opkald at få. What the fuck? Og så lægger han på, og så tror jeg faktisk, han ringer til ham igen senere. Og så er det lidt af samme samtale, ikke? Okay. Og så lægger han på, og så er der gået et par dage nu, der har ikke været noget siden. Men er det, altså... Hvad siger din ven? Er det noget telefonfis? Nej, fordi han siger til mig, prøv at høre, jeg var jo overbevist om, at det var en af jer, eller en af mine venner, der lavede telefonfis. Men jeg har ikke hørt noget. Der er ikke nogen, der har sagt til mig, vi ringede til dig, og var det griner. Nej, han har ikke hørt noget. Så folk, der er et eller andet derude, som har været overbevist om, at han er til mænd, og tilbudt ham, at de kunne være til mænd sammen. Udstråler din ven, han er til mænd? Der? Nej, slet ikke. Okay. Det lyder rigtig mærkeligt. Det lyder rigtig, rigtig mærkeligt. Så det vi gør nu, Mo. Skal jeg ikke sige, vi skal ringe til ham? Wallah, Hvad vil du ringe og sige? Vi ringer til ham. Ja. Og så kører vi den videre nu. Og så får vi lige tilladelse til at poste og så videre og tage det med. Lad os ringe til ham. Nu ringer du til ham. Okay. Han kender jo min stemme. Så der skal snakke. Og så er det bare sådan, hey, hvad så? Har du tænkt lidt over det siden? Jeg har ikke kunne tænke på andet. Jeg havde bare et håb om, at du måske havde ændret mening. Tænk nu please over det. Lad os mødes. Lad os snakke om det. Et eller andet. Okay. Kør den videre. Kør. Snak som om du er ham. Kom. Og snak som om, at du fucking gerne vil det. Men hvad med emnet? Altså, jeg ved ikke, hvad de allerede har snakket om. Bror, jeg ved det, jeg lige har sagt. Skal jeg bare prøve at pingpong den lidt? Ja, bare kør freestyle. Okay. Du ved, du har de samme informationer, som jeg har. Kør. Du ved, at han har en kvindelig kæreste. Du ved, at han ikke er til mænd. Men snak som om, at han du måske kan omkonvertere ham. Okay. Ikke? Okay. Lad os lige prøve det. Hvad er hans nummer? Det kan være fucking grineren. Altså, hvis du ser med herude, det er Hachis idé, det her. Jeg sagde ikke noget. Jeg kender slet ikke til den historie. Det er Hachis idé, det her. Fucking gør vi det her. Hallo? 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 Hvad så? Er det Hakan? Ja. Det er mig igen. Hej. Hej. Jeg ringede faktisk, fordi jeg kan simpelthen ikke få det ud af hovedet. Hvad er det, du kan få? Jeg kan ikke få dig ud af mit hoved. Okay, hvem er du? Jamen, jeg tør ikke at sige, hvem jeg er endnu. Okay, det er jo ikke, fordi jeg gør dig noget. Nej, det ved jeg godt, men det er et for stort skridt at tage. Okay, men der er ikke noget skridt at tage, jo. Vil du være villig til at mødes bare til en kop kaffe? Jeg vil bare gerne snakke med dig. Nej, desværre ikke. Men hvorfor? Jeg forstår ikke, hvad problemet er. Please. Jeg har en kæreste. Der er jo ikke noget at forstå. Jeg har jo en kæreste. Og det ved jeg godt. Men som jeg også sagde til dig sidst, så tilbyder jeg diskretion. Der er ikke noget diskretion, min ven. Hallo, er det et joke, eller hvad? Nej, jeg mener det. Nej, du griner. Nej, jeg gør ikke. Hvem er du? Vil du kunne møde mig i dag, så kan du se, hvem jeg er. Og det er Nej, også... jeg skal ikke møde dig nogensinde.
Jeg skal bare vide, hvem du er. Ja, og det kan du også godt få at vide, hvis du bare vil møde mig. Jeg skal ikke møde dig. For Hvem er du? du ved godt, hvem jeg er. Jeg ved, hvem du er. Du ved, hvem jeg er. Hvornår har jeg mødt dig? Jeg kan ikke fortælle dig, hvornår, men du ved godt, hvem jeg er. Og det er også derfor, jeg tager kontakt til dig. Altså, jeg kan ikke engang genkende din stemme. Jeg ved ikke, hvem du er. Vi har heller aldrig snakket sammen. Okay. Prøv at høre. Der er 2 muligheder. Så fortæller du mig, hvem du er, eller så hver gang du ringer privat, så tager jeg en vej. Og så er det bare det. Ej, hold nu op. Vent nu. Vil du please bare mødes med mig? Hallo, vi ses. Jeg lægger Vent, på. øjeblik. Vent nu. Hakan, vent. Hakan! Rigtig dårligt. Jeg skal knippe dig. Vi sidder og optager lige nu, Hak. Vi håber, vi må bruge det. Jeg vidste, det ville ske. Jeg vidste, vi ville grine. Ja, så er det. Ja, men det er grine. Fuck, det er synd for ham, Rotter. Ja, det er en syg situation. Det er rigtig synd for ham, synes jeg. Det er jo molesting. Jeg kunne høre på ham, det er noget, der sådan der... Det kommer på, jo. Nej, det kan ham rigtig meget på. Det er klart. Jamen, jeg har haft den samme kæreste i 8 år. Altså, jeg vil jo tænke, ikke fordi jeg har noget imod folk, der er til mænd, men hvad, udstråler jeg det, eller hvad? Hvad sker der? Ja. Hvorfor er der et eller andet, der tror det? Men der er folk, der laver det der. Diskretion. De har et helt normalt liv. Mænd med koner, hvor de har sådan et liv ved siden Det af. er crazy, at han tilbyder det, som om det er en ekstra service, du kan få. Jeg tilbyder diskretion. Fuck, hvor sjovt, mand. Rigtig crazy. Fuck, hvor sjovt. Kaldet. Ja. Det var en lille afslutningsfase på første afsnit. Det har sgu været hyggeligt, synes jeg. Jeg synes, det har været både federe, end jeg troede, men også lidt mere krævende, end man lige troede. Meget mere være. krævende. Det var det sgu. Men Og det var også, undskyld, lille afbryder, det var også det, vi snakkede om, hvor vi sagde, det kræver fandme noget at lave podcast. Ja, det gør det fandme. Så respekt til alle dem, der laver podcast derude. Store som små. Kæmpe respekt. Ja. Vi har en masse fede ting i vente. Altså, der kommer rigtig meget. Følg med både på Instagram og TikTok. Vi kommer til at sætte alt muligt andet end podcast op. Og der kommer selvfølgelig også flere podcast. Der kommer alt muligt andet. Det bliver spændende. Det bliver fucking grineren. Følg med. Og det bliver hver søndag kl. 8:20. Ja. Tak fordi, at du gad bruge din tid på at se med. Og vi håber, I kunne lide, hvad I så. Og håber, I fucker med det. Ellers fucker I med os. Wow.